Men at du hurtigt glemte alt om jomfrufødsler, da Claus kunne byde på andet end hånd og ånd. Helligånden, Helligånden. Anne, vi retfærdige munke ved, at du er forsigtig i trafikken. Men vil du nu bekende, at du skabte uro på vejen, da du hilste på din familie ved at vise din bare røv op i baghovedposition? Tænkte du slet ikke på, om der var nok plads mellem nakkespætterne? Hønt i bagruden, hønt i bagruden. Anne, du snitter altid gulerødder i skiver. Vil du nu erkende, at det var din pædagogiske metode? Fordi lærer Kirsten blev flov, når Simon stak gulerødden ud af gylben. Anne, er du talepædagog for dyr? Vil du nu fortælle, hvad du lærte den nye undulat at sige, da Simon ikke måtte vide, at den gamle fugl var død? Fuglens sprog, fuglens sprog. Anne, kan du overfor os retfærdige munk erkende, at sex slet ikke er slut? Man fylder 50, og er det rigtigt, at du siger til Claus, at moden sex klares bedst med din kærlige hjælpende hånd? Håndkraft, Anne, vi munker forstår ikke, hvordan du kunne tabe trusserne på gulvet inde på toldkammeret. Selvom du siger, du havde bukser på, har du noget at bekende?